Jeg er her på Christiansborg i dag, fordi jeg har en mission. Og min mission den går ud på, at jeg gerne vil have beatbox med i alle folkeskoler, især i musikundervisningen. Jeg synes, det bliver vildt spændende at møde en politiker som Bertel Haarder. Jeg har aldrig mødt ham før, og jeg har aldrig rigtig mødt nogen politiker før. Hej Bertel. Goddag Thor. Har du velkommen. Godt? Tak. Jeg har set dit show i fjernsynet. Det var helt fantastisk. Fedt. For mig er beatbox noget, hvor man udtrykker sig selv. Ja. Det har gjort sådan, at jeg er blevet meget mere sikker og tro på mig selv. Og jeg tænker bare, hvorfor ikke tage det med i dagligdagen i folkeskoler? Hvad tænker du? Det er jo i høj grad muligt. Man kan tage det med i både musiktimer og idrætstimer. For at få et indblik over, hvad det er, vi snakker om, så synes jeg, at jeg vil godt vil lære dig lidt nogle lyde og nogle beatbox-lyde. Okay. Prøv at sige B. B. T. T. Og K. K. Og så laver du ligesom sådan en, hvor du går frem og tilbage, så du siger B, T, K, T, B, T, K, T. Yes. Det var du sgu god til. Jeg har fået helt lyst til det. Ja, jamen, det var da fedt. Jeg tror, der er mange skoler, der gerne vil have besøg af dig. Er I klar til noget beatbox-undervisning? Fedt. Jeg synes, du er sej, Thor. Det lyder fedt. Jeg håber, det er Thor! Mine damer og herrer, nu skal I tage rigtig godt imod Thistads allerstørste profil. Han er bare 17 år. Thorsen! Let's go! Det er fuldstændig vildt, det der. Tusind tak. Torben, jeg vil meget gerne have det nummer der bagefter. Kan vi ikke lige fikse noget der, fordi det lå fandme godt. Undskyld, jeg banner. Torsten, hvad er det, du har med der? Det er en loopstation, og jeg bruger loopstation, fordi at så jeg kan indspille instrumenter med min egen lyde, så jeg kan lægge lag på lag på lag. Og det vil sige, at jeg ligesom... Ja, altså. Jeg tager den. Det Thorsten prøver at sige er, at han tager sin egen lyde, kommer ned i maskinen med det samme, mens han står her live på scenen, og så afspiller han dem i sådan nogle sekvenser bagefter, ikke? Er det ikke korrekt? Jo, lige præcis. Ja. Det er rigtig svært, så fik vi det på plads. Så fik vi det på plads. Jamen altså, hvis vi starter med jer dommer. Peter, hvad siger du til Thor? Prøv at høre, det bliver ikke bedre. Du er et kæmpe talent. Du laver det hele selv. Du skriver din egen musik. Du komponerer det. Du er dit eget instrument, og du er så meget forbindelse, og har sådan en tæthed med den musik. Jeg synes, du er fuldstændig fantastisk. Tak. Og jeg vil også bare lige sige, at der sidder måske nogen derhjemme og tænker, men der er masser, der stemmer på Thorsen. Jamen, det skal man ikke. Man skal stemme alligevel.
på dig. Altså, man skal ikke tænke, at de andre gør det. Peter, vi tager sms'en lige om lidt. Jeg ved det godt, men altså... Top Gun, jeg vil bare gerne have, at du er en af dem, der vinder den her konkurrence. Okay? En af dem, der vinder den konkurrence. Eller den, der vinder den her konkurrence. Det må folk selv ligge og rode med, men jeg synes, Thor er fucking fantastisk. Og fra første gang, du kom ind, jeg har jo pladet dig mange gange om at få den fucking loopstation, så du kunne lave det der, og du gjorde det sindssygt godt. Jeg håber ligesom Peter, at nogen stemmer på ham på kamera 8. Stem på ham. Først og fremmest, super fedt track, du har lavet, og du er jo levende bevis på, at flid og originalitet og talent bare betaler sig. Vi får alle sammen glæden af dig her i aften for fuld udblæsning. Du er noget af det sejeste, vi har set på den her scene, og sikkert også noget af det sejeste, vi kommer til at se. Du er absolut i min top 2. Altså, tusind tak, Cecilie Bjerg. Jeg vil også sige, altså, hvis det var mig, der delte de 250.000 ud, når vi ikke set resten endnu, så vil jeg ikke være i tvivl. Og hvis du virkelig får et problem med de penge, skal vi have fat i Battle Hoarder. Fantastisk, Jan. Thorsten, lad mig lige slutte af med at spørge dig. Hvad betyder det for dig at stå her på scenen lige nu? Det betyder helt sindssygt meget. Jeg har aldrig regnet med, at jeg ville komme i finalen. Altså, jeg stod til audition og tænkte, ja, okay, jeg prøver lige det her og sådan noget. Altså, jeg har aldrig regnet med, at jeg ville få sådan noget her. Prøv at høre, tusind tak, fordi du stillede op. Jeg vil bare sige, det lyder så godt. Tak. Giv lige Felix et beat. Stik mig et beat for sidste gang, ikke? I aften finder vi vinderen af Danmark har talent 2015. Og hvis du synes, Thorsten er den rette mand til den titel, så hjælp ham godt på vej ved at skrive teksten TH i en sms og send den til 1, 2, 3, 4. Du må stemme op til 10 gange i alt og give sig lige aftens femte finalist. Endnu et bifald, Thorsten! Okay, jeg siger kanalen. Hvis du vil se flere vidunderlige klip fra Danmark har talent, så gå ind på YouTube-kanalen, på Instagram eller... Der skal være ro! Ja, der skal. Gå ind på Facebook og se noget mere. Ha' det godt.